Eiffeltårn i København. Og på kun et kvarter, mine damer og herrer. Her kommer hun, mine damer og herrer. Polisen. Polisen? Er der nogen af jer, som har lavet ballade? Ja, for det er i hvert fald ikke mig. Hvad laver hun? Undskyld, polisen. Hvad laver du? Ejer de denne husvogn? Åh, siger det er min campingvogn, ja. Ja, den er ulovligt parkeret. Ulovligt parkeret? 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 Ulovligt parkeret, så du får en bøde på 5.000. 5.000? 5.000. 5.000? 5.000. 5.000? 5.000. 5.000? 5.000? 5.000. 5.000? 5.000. 5.000? 5.000. Til hvem? Til publikum, Nej. Til mig? Faktisk, jeg har et lille problem. Pengekassen er tom. Måske jeg kan betale lidt senere. Nej. Måske jeg kan betale om en time. Nej. Og måske I kan hjælpe mig. Hvis I råber, giv ham lov, giv ham lov, så jeg måske får lov til at betale om en time. Er I klar på det? Giv ham lov. Giv ham lov! Giv ham lov. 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 Lad gå. Så får du en time. Men så kommer bøtten og lytte på. 6.000. 6.000! 6.000! 6.000. 6.000! 6.000! 6.000! 6.000. Færdig på. En time. Hvad skal jeg nu gøre? Nu er jeg hverken der penge til bøde, eller til løn til mine artister. Og hvis de finder ud af det, de bliver rigtig sure. Selvfølgelig, jeg får en idé. Hvad hvis nu, at jeg sælger første række sko? Ja, her. 50 kroner. Ja, 25. 35 her. Øj! Minus 35 til den her i hvert fald. Er der nogen, som har guldtjener? Måske der er nogen, som har en børneopsparing, der er lidt større end de andre lige her i siden måske, ja? Ej, selvfølgelig. Hvis jeg graver efter skatten, ja, selvfølgelig god idé. Så bare jeg kunne finde den piratskat, måske her. Lidt hårdt. Hvad er det her?
Heldigvis, mine damer og herrer. Nu skal I møde den hurtigste linedanser i verden. Hun er så hurtig, at man måske ikke engang når at se hende. Her kommer hun, mine damer og herrer. Ballerina Karina!